Mine damer og herrer, Daniel. What I really want to know is, are you gonna go my way? And I got to gotta Du er så færdig en omgang. Remy, hvad vil du sige til Daniel? Jeg elsker folk, der kæmper for deres ting. Altså, Det gør han. Og det der, det må man altså sige, det er at voldkæmpe for sin chance. Altså, det var simpelthen så underholdende. Altså, det var 82-10 på coke, det der. Det var... hvad hedder det? Altså, musikalsk er ikke blevet klogere, men jeg vil sige, fantastisk energi, fuldkommen top respekt for det der. Det var sgu uventet. Godt gået. Så godt. Ja. Det kan man i hvert fald ikke sige, at der ikke var energi i. Altså, jeg må ærligt indrømme, jeg synes, det skulle den kampe lidt over. Det var indrømme. Jeg synes, det er fedt, at I fighter så hårdt, og det er fedt, Pernille, du fighter så hårdt. Men jeg står sgu af. I'm sorry. Pernille, kort til sidst. Jeg må bare sige, Daniel, du har rykket dig så monster meget siden sidste fredag, og jeg håber, at familien Danmark, de vil tro på mig, når jeg siger, at du kommer til at kæmpe videre. Husk at stemme på Daniel. Daniel, hvordan var det at give den så meget gas her? Jeg har glædet mig så meget til den her rock, den her aften, fordi jeg ved ikke, om man kunne mærke det, men jeg har et hjerte, der er bange for rock. Og hvis folk nu styrer det, de mærker bare halvt så meget glæde, som jeg gør, så har jeg gjort det godt.